Da kommen wir vorne Münster. Wie sagst du, siehst du noch frei Aften? Also so wir lyse, der sagt. Jeg ved ikke hvorfor. Så kom ud og fyr den af på det sidste nummer for i aften. Det har været fantastisk at spille for jer. Det er fedt at se jer med ude og fyr den af. Hvis I har lyst til at høre os en anden gang, så kom her op, så har vi et lille kort. De har altid ringet til os, så kommer vi og spiller. Men det er noget med lyset slukker, og hvis de ikke kan finde deres toiletter, så har vi dem kraftedeme igen i morgen tidligt. Yeah! Men tusind tak, giv dem en hånd.